Ag plus og Cl minus er en tungt opløselig kombination. Altså kan større mængder af disse ioner ikke være sammen i samme opløsning. Derfor går ionerne sammen i et iongitter, og der dannes et bundfald af fast sølv 1-klorid. Reaktionen her kaldes en fældningsreaktion. Bundfaldet behøver ikke at ligge på bundet, så man kan se i vores forsøg kan vandet også bare blive lidt grumset af dette bundfald. Vi har jo også Na plus og NO3 minus i vores opløsning. De er tilsammen en let opløselig kombination, og disse ioner holder sig derfor i opløsningen, og dem kalder man tilskueioner. Når der ikke er mere klorid tilbage i opløsningen, dannes der ikke længere bundfald, men dette kan man ikke se på bundfaldet. Derfor må man benytte sig af en indikator. I dette forsøg bruger vi diklorfluoricin som vores indikator. Indikatoren skal fortælle os, at vi er nået til ækvivalenspunktet. Inden titreringen tilsættes 2 dråber. Dette giver opløsningen en gullig farve. Når Cl- er brugt op, vil yderligere tilsætning af den sølv 1-nitrats opløsningen bevirke, at opløsningen får noget mere orange-rødlige toner. Man bruger ofte titrering som metode, når man skal måle stofmængdens koncentration i en vare eller en opløsning. Vi kan altså ved hjælp af titrering bestemme en ukendt stofmængdekoncentration. Man titrerer ved at lave en opløsning og derefter tilføje indikator. Lad nu opløsningen tildryppe fra en pipette. Ved tildrypningen dannes der et hvidt bundfald af sølvnitrat. I starten af titreringen er der underskud af sølvioner, men ved at fortsætte tildrypningen kommer man til titreringsreaktionens ækvivalenspunkt, hvor at klor netop er brugt op, og lige der, hvor titreringen skal stoppes. Det er indikatoren, som fortæller os, at vi er nået til det punkt. Da sølvnitrat både er sundheds- og miljøskadeligt, er det meget vigtigt, at man husker briller og kittel. Fremgangsmåde. Fordel en portion af den valgte småkage. Afvej i et 5 ml bægerglas ca. 0,2 gram krummer fra småkagen med 2 decimalers nøjagtighed. Med pipetten tilsætter du så ca. 3 ml demineraliseret vand til krummerne. Så placer bægerglasset midt på en magnetomrører og tilsættes en magnetpind og lad den stå med omrørning i ca. 5 minutter. Tilsæt 2 dråber diklorfluoricin og hæld lidt af 0,100 sølvnitrat i et 5 ml bægerglas. Kanylesprøjten fyldes herfra til 1,00 ml mærket, og man skal undgå luftbobler. Sølvnitraten tilsættes dråbvis til saltopløsning i bægerglasset, indtil opløsningen får en svag orange farve. Her skal du huske at notere volumen af sølvnitratet. Gentag nu det hele yderligere 2 gange. Ja. Resultater. Dette er vores resultater efter forsøget. Vi beregnede nu stofmængden N af sølvnitrat ved at gange C med V. Først lavede vi vores volumen, altså V, af sølvnitrat om til liter i stedet for milliliter ved at dividere vores 0,2 med 1000. Så vi fik 0,0002 liter i stedet for 0,2 milliliter. Nu gangede vi så vores C, som vi på forhånd vidste var 0,100 mol per liter af sølvnitrat med vores 0,0002 og fik altså vores lille n ud af det, som var 0,00002 mol per liter. Stofmængdeforholdene er 1 til 1 i sølvnitrat og natriumchlorixid, og derfor er stofmængden af sølvnitrat lig med stofmængden af
natriumklorid, fordi at koefficienterne er ens på både sølvnitrat og natriumklorid. For at beregne massen af salt i den afvejede mængde af småkage, bruger vi en formel, der hedder massen lige med stofmængden gange molarmassen. Vores stofmængde er 0,00002 mol, og vores molarmasse for natrium er 22,99, og vores molarmasse for klor er 35,45, og de to plus sammen er 58,44. Altså lyder, skal vores regnestykke lyde 0,00002 gange 58,44. Og så får vi et tal, der hedder 0,0011688 gram, som altså er vores masse af salten i den afvejede mængde af småkage fra første titring. Vi har brugt den samme metode på både anden og tredje titring, og det her det er vores resultater. For at beregne C-massen i procent, dividerer vi stofmængden med massen og ganger det med 100. I første titrering giver det 1,7%, i anden 1,8% og i tredje også 1,8%, fordi vi har brugt præcis den samme mængde brød eller småkage og sølvnitrat. Derfor får vi gennemsnit på 1,77%. Til et forsøg som dette kan der være lidt forskellige fejlkilder. Blandt andet kan man have brugt en forskellig vægt per gang man vejer, så kan der være lidt forskellighed der. Man kan også ikke have vejet med helt nøjagtighed af, hvad man har skrevet. Og man kan også have brugt nogle forskellige pipetter og ikke haft orden i, hvad for nogle ting, der har hørt til hvad. Derudover har vi måske også lavet nogle fejlkilder i, at vi under noteringen af vores volumen af sølvnitraten ikke har været korrekte nok, og det kan også have været skyld i, at nogle af vores resultater har været lidt forkerte. Men vi håber, vi har brugt de rigtige metoder.